Jeg vil gerne starte med at lykønske det etiske råd med en redegørelse, som jeg ganske vist kun har fået læst den første fjerde del af, men som jeg synes tegner meget, meget spændende og vedkommende. Men så skal jeg skynde mig videre, og så vil jeg sige, at det moderne menneske ser sig selv i spejlet. Og hvad ser det moderne menneske i spejlet? Han ser sig selv på et løbebånd, et fitnesscenter, eller han ser sig selv løfte jern, eller at han ser de mennesker, der står ude på gaden og kigger ind i fitnesscenteret. Det er det allerbedste spejl. Men nu ser han også noget nyt. Den engelske sociolog Nicholas Rose taler, som mange af jer vil vide, om det biologiske selv. Vi har fået en omfattende viden om vores gener og om cellernes molekylære funktion. Så omfattende, at vi næsten kan kalde de digitale mikroskoper for vores nye spejl. Og med den her følgende indsigt i, hvad han kalder, Rose kalder, enhver beskaffenhed på det mikrobiologiske niveau, så får vi mere og mere viden om, hvad der truer os, hvad jeg ser, hvad der truer den enkelte, og derfor bliver vi alle sammen, som han siger, præpatienter i risikosamfundet. Vi må alle sammen vælge, hvad for nogle af vores mange potentielle lidelser, vi vil ønske at forebygge, og hvordan vi vil gøre det. Så vi som forbrugere knytter vores eksistens til for eksempel forebyggende influenza, vaccinationer, steroider, Viagra, vitaminpiller, slankemidler, fiskeolier, hormonplaster, forebyggende brystoperationer og altså fitnesscenter, plus selvfølgelig coaches og selvhjælpsbøger. Og vi opfatter det her nye spejl som en politisk rettighed. Staten skal sørge for, at de bedst mulige medicinske teknologier og den bedste ekspertise er til rådighed for alle borgere, så til gengæld har vi så pligt til at sørge for at holde os fit. Og det er derfor, at melodien, mens vi løber på løbebåndet, hele tiden lyder med Benny Andersen: jeg lider af selvhad, gid jeg var lidt mere også selvglad. Og i denne sejlads, som vi alle sammen, vores livssejlads, kan vi sige, imellem bord og seng og fitnesscentre og Matas' afdeling for naturlægemidler, der skal vi selvfølgelig have nogle sømærker at navigere efter, og det er diagnosernes rolle. En diagnose er udtryk for, at noget er ude af kurs, at noget afviger, at noget er anderledes. Har man en bestemt diagnose, så tilhører man en bestemt gruppe mennesker, der er anderledes på ganske bestemte måder, så de er alle sammen ens. Som regel finder de sammen i deres ensid, det har vi allerede set eksempel på, det kaldes jo så patientforening. Men i grunden er vi jo alle sammen både ens og anderledes. Mennesket har 50% af sine gener til fælles med en banan. Så det er klart, at der er meget, der er ens. Nogle lægger bare mere vægt på det ens, og andre lægger mere vægt på det anderledes. Spørger vi, hvad samfundet lægger mest vægt på det ens eller det anderledes, så er svaret, at det skifter med tiden. På Freuds tid, Sigmund Freuds tid, der var alle kvinder, der ikke følte sig tilpas i den patriarkalske borgerfamilie, de var neurotikere, som for eksempel Flaubert's berømte romanfigur, Madame Bovary. I dag findes der ikke en eneste neurose. Diagnosen er nemlig udgået. Den er slettet af registret. I stedet så har vi så fået Desperate Housewives, eller som det hedder. Det hedder på charmerende norsk, frustrer til fryer. Registret, som vi bliver slettet, som bliver slettet og revideret hele tiden, det er jo så det amerikanske psykiatriforenings diagnosemanual, som udkom i en ny udgave i 2013, DSM-5, der som selvom den udarbejdes af amerikansk fagkonsortium, som mange, der har her i salen ved vide, har betydning internationalt. Af debatten op til udgivelsen af den her nye manual, der fremgik det meget klart, at grænsen mellem det syge og det raske sind, det er noget, der hele tiden står til forhandling, fastsættes gennem forhandling. Når for eksempel generthed nu kan diagnostiseres som Social Anxiety Disorder, altså SAD, og intens sorg over et nærstående menneskes død kvalificerer til diagnosen MAD, Major Depressive Disorder, hvis det, man altså bliver ved med at sørge efter flere uger, så afspejler det de sociale normer hos en bestemt gruppe mennesker, fagfolk i en bestemt kultur, i et bestemt historisk øjeblik. Disruptive Mood Dysregulation Disorder, det er jo diagnose til børn,
som kommer med voldsomme temperamentsudbrud mindst tre gange om ugen. Og grov æderi, det diagnostiseres nu som binge eating disorder, BED. Ikke? Derimod er der ikke længere noget, der hedder Aspergers syndrom. Med andre ord, diagnoser kommer, og diagnoser går, og hvad for nogle diagnoser vi stiller, det fortæller meget om tidens herskende normer i samfundet. Når depressionsdiagnoserne nu er eksploderet, så hænger det jo sammen med, at munterhed og godt humør er blevet en norm, især på arbejdsmarkedet. Kritisk attitude er ukært. Vi kan like, men vi kan ikke unlike. Tristhed er upassende. Nu sagde Jakob Pirkles og Flotten Hølsen, at dem, som det handler om, det er jer, der sidder her. Men vi er jo også en hel del, der har kæmpet for i vores familie forskellige steder med vores børn, så videre, for at undgå at få diagnoser. Det er jo også os, det handler om. Min kone og jeg har kæmpet i 14 år for at undgå for vores søn diagnostiseret, og vi er rigtig, rigtig glade for, nu hvor han er blevet 22 år, at vi synes, det bærer frugt, at vi har brugt halvdelen af vores liv på det. Men den side af fortællingen er jo slet ikke inde, kan man sige, i den forsamling, der er til stede her. Nu skal jeg jo tale om diagnoserne, som ikke er medicinalindustrien, som jeg ellers gerne ville, men derimod om samspillet med de sociale normer, og jeg vil nøjes med et enkelt træk her, nemlig historieløshed. De fleste kender jo vores statsministers berømte citat, jeg har aldrig interesseret mig for historie, jeg er sådan mere til det fremadrettede. Man kan sige, at Henry Fords berømte dictum history is bunk er kommet til fuld udfoldelse nu til dagens. Og vi har fået et eksempel i dag, fordi den her redegørelse kaldes historisk. Men altså, jeg vil gøre opmærksom på, at forløberen for fem år siden, der handlede om brugen af medicin til ADHD og depressionsdiagnoserne, den byggede på en omfattende inddragelse af samtale med en hel masse forskellige patienter og folk, der led af de her diagnoser, tog medicin osv., også samtaler med læger osv., og derefter blev den taget ud i samfundet og var på en rullende turné for at diskutere med folk i sognegård og husmorforeninger osv., for at få den feedback, som også er nødvendig for den brede befolkning. Det historisk nye, det er kun, at processen nu er styret af et konsulentfirma. Historien eksisterer, som Michael Bøs så udmærket går red for i den her bog, Den demente samfund, som et dansestag, men den eksisterer jo også som en bestræbelse på at suspendere det fremadrettede, altså historien i stå. Historien er ikke altid det uventede, eller altid det uventede. Det er det, der skaber historien, og derfor er det noget, som det moderne styringssamfund hele tiden gerne vil undgå. Man vil gerne fastlægge historien på forhånd, så at sige. Og her passer diagnoserne perfekt. Hvis nogen skal forstå, hvem jeg er, så er min patientjournal jo i dag vigtigere end min historie. Vil man anerkende sig til at tage sig alvorligt, så må man kunne henvise til en diagnose, enten hos sig selv eller i sin familie, og ved den, der ikke har nogen diagnoser at fortælle. Og den her trend, den har bragt mig i en vis forlegenhed, når jeg rejser rundt i foredrags Danmark for at tale om medicinsk etik. For at føle mig berettiget til at tage ordet, så har jeg måttet grænse mig selv, og til alt held, men også til nogle overraskelser for mig selv, har jeg så fundet en diagnose. Den vil jeg bruge de sidste minutter på at tale om. Den er ikke endnu optaget i de officielle diagnosekataloger, men jeg kalder den HASD, og det består for Hyper Attention and Sensitivity Disorder. Altså forstørret opmærksomhed og følsomhed. Så forstørret, at det i dag må kaldes forstyrret jo. Jeg kan kort sagt ikke være til stede i lokalet uden at observere, hvad der foregår. Jeg kan ikke lade være med at lægge mærke til, hvad andre mennesker signalerer til hverandre, enten de taler eller ikke taler. I en togkupé kan jeg ikke samle mig, hvis der spilles musik. Jeg kan ikke lade være med at lytte, når nogen siger noget, og jeg kan ikke på nogen måde føre en samtale i et rum, hvor tv-program er under afvikling. Kort sagt, jeg kan ikke lukke verden ude. For bare få år siden, der opfattede jeg det her træk som normalt. Jeg er lige frem som en styrke hos mig selv. Jeg citerede med fryd den digteren Meyer Goldschmidts definition på dannelse som en højt udviklet evne til opmærksomhed. Og Torkild Bjerrenbys analyse af,
hvorfor opmærksomheden nu er ved at degenerere, nemlig på grund af støjdeleriet, delerede og hastværk osv. Men nu forstår jeg, at min opmærksomhed i virkeligheden kan diagnostiseres som HASD. Måske var det det handicap, der for 8 år siden drev mig til desperation og forlade Danmarks Radio, bare fordi jeg ikke kunne være kreativ i 60 personers storrum med løbende telefonskvaller og masser af samtale hen over skrivebordene. Jeg smækkede med døren, da jeg gik fra Danmarks Radio. Men hvordan kunne jeg egentlig tillade mig det? For det var jo bare, fordi jeg var ramt af HASD. Og måske er det samme grund, jeg er rasende på alle politikere til højre og venstre, der bygger stadig flere broer og veje for at udvide biltransporten. Fordi jeg nyder at meditere i stilheden, og jeg kan slet ikke drikke en kop kaffe, hverken i en skov eller på en græsplæne, hvis man hele tiden kan høre støjen fra de forbipasserende biler. Jeg troede, jeg havde en politisk holdning. Men en diagnose er selv sagt meget lettere at håndtere. Dengang jeg gik i skole, der kunne jeg kun koncentrere mig om at læse, når resten af familien så. I mange år troede jeg på den psykologiske forklaring, eftersom min far var en utilregnelig tyran. Ja, mere end det. Han terroriserede hele familien, som altid frygtede hans luner i USA ved at blive kaldt offer for psykisk misbrug som barn. På grund af min far. Så jeg blev nødt til hele tiden at have antennerne ude. Nu forstår jeg, at det handlede slet ikke om ham. Det var fordi, jeg havde en lidelse, HASD, og sådan kan jeg skrive hele min historie om. Og på den måde falder mere og mere på plads i mit liv. Heldigvis behøver jeg slet ikke længere faktisk at have en personlig historie eller en politisk holdning. Jeg har min diagnose, og så mangler jeg bare, at jeg får en medicin til den. Og for at det ikke skal være løgn, så for et par år siden, da jeg sad i panel med Svend Brinkmann, så kunne han oplyse mig om, at det faktisk findes, den her diagnose. Der er en patientforening for særligt følsomme mennesker. Det vidste jeg slet ikke. Så jeg er ikke alene. Det er rigtig dejligt. Diagnosen suspenderer historien, det vil sige, den suspenderer livsfortællingen. Den eliminerer det konkrete og det mangfoldige. På den måde passer den perfekt til moderne management, uden hvilket vores samfund ville være helt, helt anderledes. Diagnosen omtolker eksistensen. Den reducerer eksistensen fra noget unikt til noget massefremstillet. På den måde passer diagnosen perfekt til massesamfundets forbrugssamfundstype. Tak for ordet. Tak skal du have.